Projektet her er jo, at vi har fiske, altså affald fra fiskeindustrien. Der håndterer vi ca. 70 millioner kilo i året. Det tager vi ind her, så regenererer vi dette her til marine olier og marine proteiner. Dette er ting, som går ind i en menneskelig næringskæde og bliver til laks i sidste ende. Det, som er leveret her til projektet, det er jo en glasfiberkonstruktion, som er rundt 170 meter lang. Den er i enkelte dele, så den er i 2 etager. Det er en god del trappenedgange, som skal ivaretage personsikkerhed. Samtidig så er det jo en bærekonstruktion for alt af infrastruktur. Det vil sige, at vi har rørene liggende på toppen, og ideen med at have rørene liggende på toppen, det er, at man let kan opkomst, altså man har god opkomst til det, uden at må bøje sig ud over, uden at må have farlige situationer. Vi har valgt glasfiber i udgangspunkt. Det er jo det med levetid. Man kan sige, det er jo det, som det er levetid, og så det koster for ownership. Vi skal have udstyr, som skal kræve mindst mulig arbejdskraft og holde længst muligt. Så længe du er nær i havet, så er du solgt. Vi søger en god del produkter, som er konserveret med syre i tillæg. Det vil sige, når du har både salt og syre, så har du nok noget af det mest tøffeste miljø, man kan komme ud for. Så plastmaterialer er det, som har længst levetid. Det er jo ingen tvivl om, at inde i fabrikken her, der har vi en masse fine trapper og en masse fine gamper og andre ting og saker. Med den erfaring, vi har nu, så vil jeg nok sige, at skulle jeg have bygget noget igen, så vil jeg valgt glasfiber. Glasfiber er et fantastisk produkt. Det er let, det er fint at gå i, og så er det let at gøre rent. Jeg tipper på, at glasfiberen han tåler ganske mye, før han er ødelagt.